Det er herinde i salen, plenarsalen, hvor det hele skal foregå. Det er 600 delegater, der skal sidde og diskutere og blive enige om den her synteserapport. Og hvad den handler om, kan vi lige gå herover og tale om, fordi nu er jeg udelukket fra det område. Og her kan vi så sige, nu er dørene ved at blive lukket. Nu sidder alle de her delegater og skal diskutere fra nu af faktisk og resten af ugen. Og det de gør, det er, at de tager de tre delrapporter, som blev udgivet tidligere på året, dem tager de så og dissekerer og finder ud af, hvad er vigtigt og hvad er knap så vigtigt. Og det er jo ikke sådan, at de skal igennem det hele én gang til. De har jo lavet et forarbejde allerede nu, der ligger et udkast, og det er så det udkast, som de faktisk skal gå igennem punkt for punkt, komma for komma, ord for ord. Det er en besværlig proces, men nødvendig. Og den er, når vi så når frem til sidst på ugen, til på søndag, så ligger der forhåbentlig et udkast, eller et færdigt udkast, som så skal vedtages i plenarsalen herinde. Men man sidder jo i sådan et kæmpe lokale og diskuterer, og så indimellem kan man så gå i mindre lokaler, det er jo så op ovenpå, går i mindre grupper, og ude i de der små rum, der kan de så diskutere de små afsnit, enkelte afsnit, men samlet set, så når de så frem til en rapport, som er færdig næste weekend. Det er 120 sider, plus 30 sider, så må de få policymakers, og det er det papir, som skal bruges, når de nu mødes til december i Peru til en klimakonference, COP20, hvor de så skal lave et udkast til den aftale, som skal laves i Paris, eller som man forventer at lave i Paris. Det er det, der skal laves i Peru, og det er det, man skal bruge den her synteserapport, som de nu skal lave her i Tivolis Kongresscenter. Så det bliver spændende, hvad der kommer ud af det på søndag.